Goddag. Goddag. Undskyld, hvem er fanden? Hvad er... Ja. Ja, du har været vente her et lille stykke tid, ikke også? Det er fordi, jeg har jo et job til dig. Et job? Ja, et jobtilbud. Så skal du se her. Nu skal du lige holde den der. Der er mere, du kan se. Så vi lige kigger her. 7. Side 13. Og side 9. Nej, 7, 9, 13, ja. Og der skriver du bare lige under. Jeg skriver fandme ikke under på noget som helst, for jeg har gennemlæst præcis, hvad det er, der står i den. Jamen, det er bare sådan en standardkontrakt. Og det er jo, du skal jo overtage mit job. Altså mit job som døen. Jeg skal ikke aflyse nogen som helst i noget som helst. Jeg vil bare være død. Jeg er færdig, men jeg skal slet ikke beskæftige mig med mennesker mere. Prøv nu her. Der er jo gode muligheder i jobbet. Altså, fri firmabil og gode pauser og fri kaffe. Fri kaffe? Jeg skal fandme ikke have noget med det at gøre. Tag din skide kontrakt og lad mig bare være i fred og død. Og... Jamen, så bliver jeg jo nødt til at sende dig tilbage. Det kan du ikke. Jo, det kan jeg. Det kan du ikke. Jo, det kan jeg, og det gør jeg. Så tag jobbet, eller tilbage. Jeg skal ikke have noget job. Jamen, så tilbage. Så er det op. Ja, du kan fandme ikke beliggende her længere. Ungerne skal op i skole. Det sørger du for, og der er morgenmad om 5 minutter. 5 minutter, Jens! Thea og Ludvig, I skal op nu. Nej, dumme pupper. Der bliver retter i min drømme, og nu dræber du. Kom nu, I skal op. Der er morgenmad om 2 minutter. Der er Nutella. Nutella! Nutella! Thea, du bliver altså nødt til at stå op. Ja. Far, må jeg ikke bare sove? Jeg magter ikke skole. Min historielærer hader mig. Thea, du bliver altså nødt til at stå op nu. Under, hvis der er. Ja, Mona. Yes. Det skriver jeg. Ja, goddag. Du taler med Jens Jørgensen fra Sønderjysk Telemarked. Jeg har et rigtig godt tilbud til dig, hvis du lige har 5 minutter. Jamen, det er bare for... Undskyld, nej, selvfølgelig, det kan jeg sagtens forstå. Du er beklaget meget, at jeg forstyrrer dig, så det er meget... Ja, jo, så for... Ja. Jo. Du har ikke solgt noget i 3 uger. Nej, undskyld, jeg ved det godt, jeg har bare ikke haft det så godt for tiden. Mellem dig og mig, så... Jeg skulle overveje at fyre dig. Ja. Ej, det gør jeg sgu da ikke. Ej, ved du hvad, du har været her i mange, mange år. Og står til en meget lav løn, selvfølgelig. Det er også en fordel. Så nej, det skal jeg ikke, men... Det skal jeg vel ikke. Signalere, at folk bliver fyret, vel? Så meget dumt du. Så du får en chance til... Ja. Godt, men jeg glæder mig til at se noget profit for din tid. Yeah. Keep up the good work. Det er godt, Jens. Tak. Jens! Kom lige herind. Og hvad med køkkenhaven? Har han fået den gravet? Overhovedet ikke. Har du set derud? Nej, det så jeg ikke. Og den har han ikke fået gravet? Overhovedet, der er et stort, kæmpe hul. Jamen, så kan du jo få sået dine grøntsager. Overhovedet, det er ingen rabarber i år.
Ingen rabarber. Nej. Og hvad med solbær? Du skal have fået dem skåret ned. Gæt tre gange. Ved du hvad, jeg kommer altså lige en smut forbi, da jeg hørte, hvor meget Mette har at lave. Det er jo fuldstændig utilstedeligt at lade hende stå med alle de der ting, når vi ved, at hun er i gang med en opgave, der betyder så meget for hendes karriere. Kom, kom ind. Kom igen, sæt ned. Du må 20 minutter for sent. Jeg tror, din mad er blevet kold. Ja, den anden dag, der måtte jeg jo simpelthen stå med mine papirer over morgenmaden for at læse det igennem. Og da jeg så kom hjem, så skulle man jo have noget mad, og tænk en gang, før jeg overhovedet kom i seng. Så nåede også lige at tage et par gulve, ikke? Der er nogen, der skal... Ved du hvad, skat? Jeg tror altså ikke, at du holder til det. Far, hvis jeg så var, hvad havde pæne, men den havde jo ikke. Nu er det desværre ikke, skat. Nej, gør det vel ikke. Ved du hvad? Jeg har læst en artikel, der handler om, at farens omsorgssvigt kan resultere i meget svage relationer, måske ende i prostitution. Så hvad? Hvor er de åndssvage? Ah, mormor har da humor. Hvad klarer du den, Jens? Ja, du kan fandme ikke beliggende her længere. Pistola hader mig. Tia, du bliver så altså nødt til at stå op nu. Jeg har et rigtig godt tilbud til dig, hvis du lige har 5 minutter. Jensi. Altså, mellem dig og mig, så har jeg tænkt på at fyre dig. Keep up the good work, det er godt, Jens. Jens! Og hvad med køkkenhaven? Har han fået den gravet? Ved du hvad, jeg kommer altså lige en smut forbi, da jeg hørte, hvor meget Mette har lavet. Det er jo fuldstændig utilstedeligt. Ved du hvad, skat? Jeg tror altså ikke, at du holder til det. Far, hvis jeg så var, hvad havde pæne, men den kan han jo ikke. Nu er det desværre ikke, skat. Nej, det gjorde det vel ikke. Ved du hvad, jeg har læst en artikel, der handler om, at farens omsorgssvigt kan resultere i meget svage relationer, måske ende i prostitution. Hvad? Hvor er de? Mormor har da humor. Så er det op. Ja, du kan fandme ikke beliggende her længere. Ungerne skal op i skole. Det sørger du for. Tia, du bliver så altså nødt til at stå op nu. Keep up the good work, Det er godt, Jens. Tak. Jens! Og hvad med... Ja, hvad med køkkenhaven? Har han fået den gravet? Overhovedet ikke. Ved hun gang med en opgave, der betyder så meget for hendes karriere. Far, holder til det. Far, hvis jeg så var, hvad havde pæne, men den kan han jo ikke. Nu er det desværre ikke, skat. Nej, det gjorde det vel ikke. Ved du hvad? Jeg har læst en artikel. Skat. Er du sikker? Lad mig nu bare dø. Tia, du bliver så altså nødt til at stå op nu. Ja, hej, ved du, hvis du skifter til Sønderjysk Telemark nu, så skal du spare 500 kroner. Nu har du ikke solgt noget i 3 uger. Ja, jeg ved det godt. Jeg skal nok blive arbejde over i aften. Keep up the good work. Kom lige herind. Ingen rabarber. Nej. Og hvad med solbær? Du skal have fået dem skåret ned. Gæt 3 gange. Ja, ved du hvad, jeg kommer altså lige et smut forbi. Er du sikker? Lad mig nu bare dø. Ingen rabarber. Du må få set på dem. Jeg tror, de mad er blevet kold.
Så der op her, unger. Der er morgenmad om 2 minutter. Nutella. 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 Ej, far, kan du ikke bare... Nå, så er det op. Ikke mere brok. Hvad, det er virkelig ikke mit problem, at du er på vej i fucking Rema. Du har ikke engang hørt, hvad jeg vil sige. Røvhøj! Lad være med at kalde mig Jenny! Jeg hedder Jens! Og hvis du skriver med din fucking kuglepen og din fucking klamme attitude, skal det være, at jeg får sagt noget! Kom lige herind! Nå, Jens, jeg har faktisk fået lidt ondt af dig. Jeg tænker, det er måske det bedste, du bare krasser af. Vend lige lidt. Hvis nu jeg tager jobbet, kan jeg så selv få lov til at bestemme, hvem der skal det? Ja, det kan du da sådan til en vis grænse da. Okay, men... Men så tror jeg faktisk, at jeg tager jobbet. Virkelig? Jens! Kom lige herind. Ved du, jeg kommer altså lige en smut forbi, da jeg hørte, hvor meget Mette har at lave. Jeg synes, det er fuldstændig utilstedeligt, at I lader hende stå med så meget, når vi alle sammen ved, hvor stor en opgave hun har. Mor!